Vil du ikke sparke til den? Ja, det er alligevel bange på den. Det er underligt, at han ikke lige giver den en pote eller noget. Men det gjorde han før. Ja. Han kørte den træt, før jeg leder den. Nej. Sådan en rigtig rovdyr. Snup den. Jeg ved ikke, hvad det er med chicken legs. Der er ikke nogen chicken legs på Elvis. Nej, men den der fredag. På den. Se nu, jeg bliver så slappet fra dig. Jeg får blive den af. Snup den. Ja. Det er nu sluppet fra dig, Elvis. Er du blevet væk fra begge to? Det er bare Elvis, der er en rigtig dårlig skurhund. Du har da også så kigget på den. Elvis, find den. Hvor er du ulækker? Din skid. Elvis, er den væk? Elvis? Jeg tror sgu, den er væk. Du er en rigtig dårlig jagthund. Ej, den er lige der. Elvis! Ej, du står oven på den. Elvis, kig nu. Kan du ikke se den? Den har knogler. Ja, det var sgu da underligt. Hvor er det egentlig klam, at du bare tager sådan en? Det er da bare et dyr. Ja, det ved jeg sgu da godt. Ej. Ej. Men det der, det er jo heller ikke bare en frø. Det er jo en tusse, den der. Det ved jeg godt. Ja, okay. Bare lige så vi er enige. Hvis han æder den der, så bliver han syg. Hvad er forskellen? Tusse og giftig. Det er frøer ikke. Okay, det vidste jeg ikke. Den er grim, ikke? Ja. Vil du ikke lege med mænd? Det er Naturvejlederen. Det er værd. Hvad har du nu fået øjet på? Godt, du har styr på den, Elvis. Er den derovre nu? Nå. Den er lige der. Og var du nasty? Nej, eller ej. Rager rundt i den vilde natur. Så kom her, Elvis. Det er svært, hva'? Ja. Kom så. Jeg gider ikke lege med dig, Elvis. Nej, det ser sgu ikke sådan ud. Han gider godt lege med den. Ja, det er ligesom Animal Planet. Vores helt egen Animal Planet.
den, Elvis. Bid den. Jak på den. Tak. Ej, den skal ikke blive træt igen. Krav på den. Ej, han holdt en tråd på benet, så den ikke kunne kravle. Bed han i den? Ja, han gjorde. Jeg tror, han rørte den. Det må han sgu ikke. Den er jo giftig. Så lader den slippe nu. Ja, fy for satan. Hvis han er den, så dør han sgu. Puh, Elvis. Nej, Elvis, du skal ikke. Den er væk nu. Den har gemt sig. Ja. Ej, du har lige gået forbi den også. Elvis. Så. Nu vil den gerne hjem. Ja. Du er også helt tør. Det vil dø. Elvis. Altså, jeg må ikke komme derop. Kom så, Elvis. Ja, kom så. Ja. Jeg viste en anden vej. Tis på den. Han må... Puh, træk ham lige væk. Han må sgu ikke ligge på den. Altså, jeg har trækket ham også tilbage, så den kravler væk nu. Ja. Nu er den kravlet væk. Ja, Elvis, kom så. Kom så. Så lige pis på den vej. Ha. Så vandt du. Er du dygtig?